rigtig tilbage og fjerne Kaspers 4 nede for hjørnet dernede. Ja. Og så ligger der en svær til, i hvert fald til de midterhuller her, en svær 3'er til midten over for enkel, så han vil spille væk fra 8'eren. Så det kunne være den defensive løsning. Men når man sætter sådan en der, nej, hvor er det vildt. Nej, har vi den? Hold da op, mand. Nej, hvor er det vildt. Ja, det er sindssygt. Nå, men du prøver.